her nede bag bolden, så er det Larsson, der får mulighed for indlægget. Det er en lækker vildt tjek, og han gør det igen. Væbneren fra Vestegnen, han skal ikke have mere end en halv chance. Og for han først hænger det op i luften, så er han umulig at fjerne. Han scorer sit Kamil Wilczek 10. sæsonmål. Glimrende indlæg fra Larsson. Han scorer Wilczek væk fra Okora. Kaiser, der har samlet op her før, forsøger at finde Hani Mukhtar, der afslutter, og så scorer han for tredje gang i sæsonen. Hani Mukhtar, og 2-0 til Brøndby. De så passive ud i første halvleg, i hvert fald i situationer, OB, og det gør de altså også i den her. Men en flot scorende Hani Mukhtar. Men det er klart for slangt, ikke? Altså. Borgmester den frem af banen, det er ikke så godt af den unge mand her, det er Lasse Wien, indskifteren. Kommer væk fra tilluften, Lasse Wien med en god afslutning ned i det korte hjørne. 3-0 til Brøndby. Det var det opgør endte 2. april, da de blokhus senest var på besøg. Og igen er det altså et tåbeligt boldtab. Kvalificeret afslutning. Halimi ind i Lidsel, Hani Mukhtar scorer for fjerde gang. Indskiftet med sig Halimi med papegøjen ind i indersiden på den lille velfunderede tekniske tysker. Og 1-0 til Brøndby. Og det er også fortjent. Uffe Bæk her. Jesper Hansen er på afvej, og der er mål. Uffe Bæk med et iskoldt højre ben efter et glimrende arbejde af en pressende Kamil Wilczek. Dygtige spiller, der kommer de. Ligger udmærket ind omkring Akker, Juri Larsson! Og den suser op i målhjørnet, den bliver sendt afsted af Brøndbys svenske kaptajn. Det der, det er perfekt sparket. Tankevægten, han får så meget pas udenfor, og det er sindssygt, han sparker hårdt. Der går nogle dage, før han rammer den igen på den måde, og hvilke tre herlige kasser, vi er blevet begavet med her. Kaiser, Mukhtar, Dominik Kaiser, dejligt! Fantastisk afslutning! Intet mindre end Dominik Kaiser, som må have ventet på det her, siden han skrev under. Det bliver ikke pænere, og inden den rammer nettet, der ved han godt, hvor det ender. Dominik Kaiser, fantastisk 1-2, og en flugter, som ender inden bag en chanceløs Oscar Valle. Det er så fint. Og der kommer Michael Ure, det er glimmer, der er Michael Ure, som får sig et straffespark af Anders Poulsen. Det vil være en formsag for Brøndby-angriberen. Mål til Brøndby efter sæsonscoring af Kamil Wilczek. Den sidder yderligt, men den ender med at rulle ind. Halimi får den flugte på tværs af Kassel. Det er smart og smukt sat ind af Besser Halimi. Og inden der er rundet 10 minutter, er Brøndby foran med 1-0 mod anden divisionsamatørerne. Meget vigtig sejr. Tipling frem mod Ure. Ikke offside. God blokering ind foran. Opfølgning og 2-0 til Brøndby. Det går alt for let. Og det er simpelthen ikke Solegårds mandskab. De prøver til at forsvare Lauritsens indlæg. Den rammer en bagdel. Frendrup! Fantastisk startdebut med mål fra Morten Frendrup. Og alt går op i en højere enhed for Brøndby. De har kun lige rundet et kvarter, og de er allerede foran 3-0. Halimi rammer muren. Ure får samlet op. Og dejligt sparket ind af Michael Ure, der halvflugter den afsted og gør det til 4-1 for Brøndby. Og så rammer de samme cifre, som de slog Marienlyst med for halvandet år siden. Og den her scoring her og må være en art forløsning for Zorniger, hvis muligheden ikke er inde i banens midte. Lasse Wien, så bliver det bredt ud. Johan Larsson, fladbold her, var det godt spillet! Et supermål af Brøndby bygget op. Centralt bygget op omkring Larsson. Og så kommer Mukhtar i feltet. Fremragende mål. Kommer netop Tibling. Leder efter afleveringsmuligheden. Nu han sparker helt skævt af den. Kæmpe fejl af Simon Poulsen. Og så står Superligaens topscorer Kamil Wilczek og bringer Brøndby foran med 2-0. Han ikke er ikke involveret, hvis det lykkes på et tidspunkt for Brøndby. Nedfalder Tibling. Springer fra ham, men han scorer. Ikke noget perfekt træf, men det er første sæsonscoring af Simon Tibling. Ja, det er et godt angreb. Ja, og Brøndby får virkelig flyttet rundt på Hobro-spillerne her. Spillet kort. Og med Kaiser og Michael Ure. Det hjælper Zorniger. Det er det, Kamil Wilczek. Og der er udlignet 1-1
Kamil Wilczek skal bare lige skubbe den de sidste centimeter hen over stregen, og det er altså en 12-15 minutter efter, at han måske skulle have været blevet udvist. Wien og Larsson, glimrende lavet af de to. Men Larsson egentlig ikke, det overkommer Ure. Det er glimrende, det er veltegnet, og det er virkelig, virkelig godt sat op. Og intelligent løb af indskifteren, han kommer ind i det rigtige rum og skal bare ramme den. Harajuri ligger over modsat, klar til at svæve ind i den igen. Og kommet op af Søren Henriksen, ledfaldsbolden. Josef Bæk har scoret. Den mindste af dem alle. Ja, han er vel også den, der er tættest på at kunne se, hvad bolden den ligger og laver nede på jorden. Der er vel ikke så langt ned der. Halvanden meter. Men han dukker i hvert fald op og sparker den flat ind via en forsvarer. Ja, det er historien. Ind forbi Flø. Godt taget med af Tibling. Tibling, øh! Det kan godt være, det var et fint mål i den anden ende, men det her, det er altså ikke dårligere. Han løber fuldstændig i ryggen på Alexander Juhl. Perfekt timing, tæmmer den. Og så, ja, det er ikke en kattepot, det er en stiv tå ind imellem benene på Nicolai Flø. Og det er den spiller, ja, jeg synes også, det er den spiller, som han shiner her, ikke? Det er en super god detalje. Lasse Hedlund og Pell for straffespark, og igen er Pell, og så kostede det det her vilde sættede forsvarsspil fra Mumin. Beshar Halimi. Over for Nicolai Larsen, og så står det 1-1 på Right to Green Park. Køligt, stensikkert sat ind af Halimi, og så får de den her succesoplevelse. Og det kan måske ryste en meget problematisk start på denne her forårspremiere af altså sig for Brøndby. Omgang Hedlund, ikke offside. Lægger den på tværs, og herover kommer Ure! Der var den! Præcist samspil de to angriber imellem. Og meget, meget formstærke Michael Ure. Og så Brøndby fra en umulig position. Gav så mange chancer væk. Bagud burde have været bagud større. Nu er det dem, der er i front i farve. Hedlund, kom hen over hovedet på. Nielsen, der er straffespark. Ja, helt klart. Og det er jo ikke værd farvel og tak til Victor Nielsen. Vigtigt øjeblik for manden her og for Brøndby. Og en kamp, der er på vej ind i en ny vending. Der er Dosevic, sparker den sikkert ned i det ene målhjørne. 3-3. Og vanvittet fortsætter. Ja, det er fuldstændig en vanvittig fodboldkamp. Så søger spark dybt i den, han bliver stående rimelig længe, Højbjerg. Det holder sig oprejst, rykker. For reduceret her, vi nævnte det lige før. Hverken ham eller Arajuri har scoret i den her sæson. Vi hørte Martin Retov nævne det, at hvis det skal blive til noget, så skal der komme en scoring, og så må vi se, om der kommer en mere. Rykker relativt umarkeret ind i feltet. 29-årige tysker og hætter den sikkert i kassen.